Hej, jeg hedder Henriette, og jeg vil gerne starte en indsamling hos Better Now til fordel for kræftens bekæmpelse. Kræft er en sygdom, som mange af os har haft tæt inde på livet. Jeg har selv været berøring med kræft i min familie og blandt mine venner, og det har lært mig værdien af at leve livet fuldt ud og finde frem til, hvad det er, der gør mig lykkelig. Og det, der gør mig lykkelig, det er blandt andet at kunne hjælpe andre mennesker. Og derfor vil jeg gerne hjælpe kræftens bekæmpelse. Men jeg vil også gerne hjælpe dig, der hvor du er. Jeg er coach og uddannet hos CTI i London. Og i min coaching fokuserer jeg på at finde frem til dine værdier i livet og hvad det er, som du står for. Hvis du er nedtrykt, finder vi sammen frem til, hvad det er, som motiverer dig. Det handler om at skabe nye tankemønstre og nye handlinger i din hverdag, så du kan forbedre dine præstationer og nå dine mål, både i privatlivet og også i arbejdslivet. Jeg er coach og vil være din støtte og din motivator. Så hvis du har lyst til at støtte kræftens bekæmpelse, så vil jeg gerne give dig en gratis coaching time. Jeg håber, vi ses.